Så er vi nået til denne måneds beautybox, og det er juli måneds beautybox. Og det er en sort boks igen. Og når man åbner den, så kommer der sådan en fin lille papir med noget Hollywood Glamour, et eller andet. Og der står en masse navne, Sophia Loren, Scarlett Johansson, Marilyn Monroe, bla bla bla. Ja, og så kommer produkterne. Der er faktisk ikke særlig mange produkter, som der plejer at være. Altså, da jeg fik den, den er meget tung i forhold til, hvad den plejer at være. Og det er på grund af den her, der hedder Egyptian Magic. Og der kommer sådan en lille folder til. Og min første umiddelbare tanke, det er sådan lidt, damn, det er nederen indpakning. Det ligner sådan et eller andet, jeg kan købe i en skoforretning. Altså, det ligner sådan noget. Det ser bare rigtig nederen ud. Men de skriver rigtig pænt om det, at det virkelig bare sådan noget. Og her namedropper de også en hel masse Madonna, Kate Hudson, Gisele Bundchen og Eva Longoria. Mange flere bruger den, og det er 100% naturligt, og det er multifunktionel creme. Altså, jeg går ud fra, at den er fugtgivende til ansigt og krop. Bruges til tørt og livløst hår. Den kan bruges til mange ting. Strækmærker, tørre og sprukne læber, eksem, tørre neglebånd. Og den her, det er gået fra den store 100 ml. 118 ml. Sjovt antal. 300 kroner koster den, og så kan man også få en lille en. Jeg har ikke åbnet den nu. Der er stadigvæk sådan noget plastik udenom. Jeg har simpelthen ikke haft tid. Men lad os da se, hvad det er for noget, så jeg kan få. Og jeg er den eneste, der hader sådan noget her, hvor man kan ikke rigtig. Der er ikke sådan en rip. Så jeg skal lige. Og igen. Den her gang havde jeg tænkt, ej, nu laver du altså en unboxing. I don't know, can't do it for the life of me. Altså, når jeg får den ind ad døren, så river jeg, flår jeg den op. Ej, nu gør jeg det her ikke noget. Min mor tandlæs, hun skælder mig altid. Så, der kom noget af det. Se, hvordan den dufter. Ej, der var sådan en rip herovre i siden. Og mig, der ikke kan finde den. Nå. Godt, lad os se. Det ligner stadigvæk skokræm. Okay. Det er sådan lidt balm-agtigt. Hvis det er naturligt, hvad kommer det så fra? Det lugter af olivenolie, faktisk. Olivenolie, det er olivenolie. Og beeswax, honey, bee pollen, royal jelly. Hvad er royal jelly? Og så et eller andet. Propolis ekstrakt. Det er der, hvor magien ligger. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg kan godt forestille mig faktisk at bruge den til. Den føles bare som sådan en god balm. Den har ingen duft andet end sådan lige lidt olivenolie. Så den faktisk, den tror den er meget. Okay, jeg er lidt solgt igen. Man skal bare åbne lortet. Så kan det være. Okay, lad os se. Okay, og der er kun tre ting den her gang. Den næste ting, som også er sådan en stor ting, det er den her Nails to Go French Tip Kit. Jeg er ikke særlig meget til French Tips overhovedet. Jeg synes, det er lidt brugt. Det var sådan lidt nullerne, hvor jeg synes, det var ind. Men det er, at man får sådan en hel masse små doodly-dutter. French Nails, som man bare skal sådan lige trykke på, klik, og så kan man lige male dem over. Så kan man komme lak henover for at forsegle det. Jo, jeg synes da, ideen er meget god, men altså, jeg bruger ikke den slags. Det kan godt være, at det lige pludselig kommer over mig, nu jeg har den. Men der er aldrig noget, jeg selv ville købe. Og hvad koster den? Den koster 170 alligevel. Og der er en base, en overlak, lim, nail, buffer og French nail tips. Jeg har faktisk brug for en underlak, så. Nej, en base. Der var ikke nogen underlagt. Det var en base, men er det ikke stort set det samme en base, når jeg lagt op? Nå, den sidste ting, den synes jeg er ret fin. Det er sådan en Laura Geller Eye Palette, og det er Baked Øjenskygger. Og man håber, den er meget sådan tyk, stor. Altså, den er ikke sådan handy at have med. Der er et lille spejl heroppe, det er også meget fint. Og så her farverne, det er sådan nogle kaffe. Jeg kan faktisk rigtig godt lide imprint af kaffe. Sådan noget printet af kaffe ned i. Det lugter. Ej, fingre. Ej, det kan ikke på næsen. Men det lugter ikke af kaffe.
lugter bare sådan af lidt, faktisk lidt kedelig. Nå, jeg vil så også lige prøve at udlægge kafferne. Men de er faktisk ret flotte, de er matte. Nu skal jeg ikke have det ovenpå det der, jeg lige har fedtet rundt med olie der. Og de, den mørk, den er godt nok lidt svær at få frem i farve, synes jeg. Kunne jeg, man lige skal arbejde, men kan I se, jeg har lige lidt swatch fra noget andet der. Men de er faktisk, prøv at vil den der ikke give noget farve? Lad det mig øje. Jeg synes altid, der er en farve i sådan noget her, der ikke gider give farve. Lidt farve giver den. Jeg ved ikke. Det skal være, at man lige skal arbejde lidt med den. Eller har jeg fedtet fingre? Det er også det, der er lidt problemet samtidig, hvis man har fedtet fingre, og så sætter krabberen i det. Så. Nå. Men det var sådan set de tre ting, der var i My Beauty Box. I hvert fald i min My Beauty Box for denne gang. Og der er mulighed for at få 5 forskellige. Der er nogen, der har fået en Rimmel Scandal Eyes Eyeshadow Stick. Og en Fashion Fair Eyeshadow. Fashion Fair, det har jeg aldrig hørt om før. Men det er jo også det, der jeg synes, der er sjovt ved My Beauty Box. Det er en masse mærker, jeg aldrig har hørt om før. Så lad os prøve at se, om det virker til mig. Altså, lige nu, jeg ved altså ikke, om jeg kommer til at bruge den her, fordi jeg også har efterhånden så mange øjenskygger. Men jeg synes faktisk, jeg godt lide, at det er mat. Det kan være, at det er sådan en, der bare sådan er nem to go, men altså, jeg skal lige arbejde lidt med det. Det her, det er nok noget, jeg gør for sjov, men den her, den skal jeg altså lige eksperimentere lidt med. Tablerne. Det kan godt være, at jeg lige skal eksperimentere lidt med det her Egyptian Magic. Meget spændende egentlig. Det kan være, at jeg skal prøve til mit hår, fordi efter jeg er blevet så lyshår, så har mit hår altså ikke sådan, det er ikke sådan, det er svært at redde ud. Det var My Beauty Box for den her gang.